Hej alle sammen. Nu er jeg udenfor i dag, og jeg har min gode ven med. Det så handler om i dag, det er jo God Stil TV. Johannes, jeg vil gerne lige se istik i bikuben. Hvordan laver man den? Ja, hvad med flyvemaskinen? Ja. Fedt. God stil. Ja, nu vil Johannes udføre dette trick. Han vil gå op i et træ, så siger han. Det kan jeg sgu godt se. Ved du hvad? Jeg sagde ikke, du skulle kravle op. Jeg sagde, du skulle være med at kravle op. Nu håber jeg kraftedeme også, du falder ned og slår hul i hovedet. For helvede, Johannes. Hvad laver du? Kom ned! Diller. Johannes, kom ned. Hurtigere. Hvor er Johannes blevet? Jeg kan aldrig finde ham. Sindssygt, mand. Fuck, du gav mig et chok. Fuck, du er en abekat. Kom ned igen. Godt lavet. Kom, vi går videre. Nå, Johannes. Nu har vi en quiz til dig. Hvad er 44 divideret med 54? Korrekt, mand. Til det her. Nu vil Johannes lave konkurrencespurt. Ej, Johannes, er du okay? Hvad kur? Kom op i træet igen. Han vil bevise, at han er mesteren af kravle. Snak lidt højere. Nå, Johannes. Hvad er dit mål så med det her træ? Lidt højere. Johannes, okay. Ja, det var det. Johannes, kom nu ned for helvede. Ja, det tror jeg godt du kan. Fuck dig. Jeg går ind og spiller LOL. Ej.
skynde mig væk. Eller løber efter mig.